F.F. Ulrik og Emil Horneman var danske læger, der i 1800-tallet gjorde en indsats for at forbedre den elendige hygiejne i København. De hjalp de dårligste stillede med at få bedre boliger. De to læger, Emil Horneman og F.F. Ulrik, havde været i England og set, hvor galt det kunne gå. Derfor fik de ideen til en reform inden for boligbyggeri. I 1865 stiftede de Arbejdernes Byggeforening. En hver mand uden dårlig rygte kunne blive medlem ved at indmelde sig og betale en rigsdaler i indskud. Derudover skulle man betale 1 mark om ugen. 3 mark svarer til 1 krone. I 1867 fik kvinder uden dårlig rygte også lov til at melde sig ind. Hvis man var så heldig at få et hus, skulle man vente 10 år for at få sin skøde. Imens man ventede på den, kunne man hverken tage et lån i huset eller sælge det. Frederik Christian Bødker. Han gik på Kunstakademiet fra 1853 og opnåede begge sølvmedaljer i 1863-64. Senere tegnede han hos Christian Hansen og Ferdinand Medal. Derefter var han med hjælp fra staten ude at rejse til England, Tyskland og Italien. Da han kom hjem i 1871, arbejdede han som privatpraktiserende arkitekt i hovedstaden. I 1874-1903 arbejdede han for Arbejdernes Byggeforening, hvor han tegnede over 1.100 arbejderboliger i København, blandt andet Kartoffelrækkerne. Der blev lavet 11 gader med i alt 480 huse. Et hus var beregnet til, at 2 familier skulle bo der, fordi de var for dyre til, at 1 familie kunne betale for den. De dyreste, det var hjørnehusene, og det var fordi, at de var større, og der var mulighed for at lave butik i stueetagen. I århundredeskiftet var det meget normalt, at der boede hele 3 familier. 10 af gaderne har fået navn efter danske guldaldermalere. I løbet af 70'erne bliver husene godkendt som enfamilieshuse, og der kommer lejegader, og der er gennemkørsel forbudt. I 80'erne kom der gadetræer, og i 90'erne kom der fjernvarme til kartoffelrækkerne. Grunden, hvor kartoffelrækkerne ligger i dag, blev købt af familien Rig, der siden 1760 havde haft et stort gartneri, hvor de dyrkede grøntsager og primært kartofler. Det er grunden til, at de i dag bliver kaldt kartoffelrækkerne. Nu til dags bor der typisk 1 familie per hus, og husene de er blandt de mest eftertragtede i København.